Har du mere lyst til indendørs oplevelser, er der masser at se i Akves udstillingsbygning. Her er udstillinger i 4 etager. Udover akvarierne kan du gå på opdagelse i den store udstilling om Gudenåen, eller se alle de padder og krybdyr, der findes i Danmark. Hvad er det for? Kommer det vand?